are back with a new day. Video kommer til at handle om, hvordan man skiller af med mindre søskende. Så husk at subscribe, like videoen og skriv i kommentarer, hvis vi er et par 2. Så lad os bare se videoen. Hej. Lula, kan du godt lige hente et glas vand? Ja. Okay, gå hen. Tak. Har du tvang mig til at hente vand? Ej, det kan ikke passe. Ikke igen. Det er ikke okay, Lula. Kom og få en kram. Riley, du får ikke noget fredagslæg. Det er 100% sikkert. Ja. Hvorfor har du slået til mor? Det var slet ikke, at jeg tvang dig engang til det. Og nu får jeg ikke frisk på grund af dig. Lula! Ja. Vil du egentlig gerne være med til at lave snibboldkamp i sommervejr? Det var også det, jeg tænkte. Se, vi bruger dem her. Og det er sådan, man får skiller sig af med til små søskende. Lula! Ja. Kan du lige pusse mine fødder? Tak. Hun tvang mig til at på sin sko. Det kan ikke være rigtigt. Riley! Der er ingen telefon til dig i minimum 5 måneder. Forstår du det? Sådan er det. Lula! Ja. Kom lige. Au, hvad laver du? Au, au, au! Det var part 1 af, hvordan du skiller dig af med dine små søskende. Skriv i kommentaren, om I vil se en part 2, og husk at subscribe og like den her video. Okay, hun har bare lagt det igennem alle de andre klip. Hun tror stadig, at jeg skal spille død. Lula, du må gerne rejse dig. Og det er sådan, man får den i. Sådan er. Der, og så kaster jeg på det, okay? Rigtigt. Okay, pause. Lula! Ja. Vil du egentlig gerne være med til at lege snibboldkamp?